Monopolets Helte med Poul Thomsen. Ja, god aften. Saltvands Akvarie udstilling i Gladsaxe Sportshal. Ja, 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 nu er vi i gang. Velkommen. Fuldstændig tåbelig. Vi begynder med et billede af en hund. Den ligger lidt uroligt. Måske ved den, at hele Danmark kigger på den. Der er nemlig ikke andet at kigge på. Hvis du så dansk fjernsyn en onsdag aften i begyndelsen af 80'erne, så så du Dus med dyrene. Manden bag programmet er en af Monopolets store helte. For mange danskere er han indbegrebet af ro og hjemlig hygge. Hans navn er Poul Thomsen. God aften. Ligesom de over i Skotland har deres... Poul Thomsen er... sådan som man tror, Poul Thomsen er. Og han interesserer sig virkelig meget for dyr og natur. Ægte og ærlig. Og derfor blev han jo sådan en fantastisk populær videnskabelig formidler. Jimmy, ja, det er kun det øverste, du skal spise. Kom. Poul Thomsen er dyrenes mand. Hans programmer var mere populære end selv tv-serien Dallas. Jeg hedder Poul Thomsen. Jeg skal være med i et seriemagasin, hvad du vil, der hedder Monopolets Helte. Han har lavet mere end 600 programmer. Dem vi husker bedst er Dus med dyrene, og det var her danskerne blev dus med Poul Thomsen. Hej. Hej. Har du noget spændende? Ja, der er ikke nogen krybdyr. Fald nu ikke på ned. I Poul Thomsens programmer var tidens emner som kold krig, atomkapløb og frygt for fremtiden bandlyst. Vi skulle hygge os og snakke om vores søde kæledyr. De er rare og fredelige. Det er de, og de er meget børnevenlige. Og ved du hvad de også er, gør de ualmindelige kølende. Og du har jo aldrig holdt op med at have Siberian Husky. Hvor mange har du egentlig derhjemme? Poul Thomsen bliver hele Danmarks hyggeonkel. Men samtidig så har jeg altså også haft en trang til at vise, at jeg kunne også godt ridse noget i lakken. Der var en anden Poul Thomsen et sted. Det var ikke bare nogen hyggeonkel hele tiden. Men... det der, man kan se hen langs vandet, det er også det er byen. Jo, det er jo. Det er stort. Jeg ved ikke, hvordan det er arbejdet her. Jeg ved, det er et ordentligt hop fra, hvor jeg startede mit bitte husmandsstudie i landsbyen Albæk, hvor jeg stadigvæk bor i øvrigt. Der den første spæde start for dusmedyrene, den fandt sted i, først i forsamlingshuset, og så rykkede vi hen i en gammel skole. Det var så enkelt og så trygt, og det var Thomsen her, der sad foran nogle fotografier af dyr, og så var der en kameramand og en lydmand, og en assistent færdig med det. Sådan startede Dus med dyrene. Så er der nogle iglo. Og så er der en masse... Lige fra Monopolets første dage har der været dyr i fjernsynet. Inden vi nu går videre, så må vi hellere se lidt nærmere på de dyr der. Den rare, pæne mand og vidende. Altså, sandheden er jo, at han vidste jo, det ved jeg ikke, 100 gange så meget om dyr, som jeg nogensinde kommer til. Og så havde han jo den nådegave, der består i at kunne kommunikere og kunne splintre det der hårde glas foran skærmen. Han kom jo ud. Vi har jo mange forskellige slags igler her i landet. Vi har nogen, der hedder hundeigler, nogen, der hedder hesteigler. Og så er der nogen, der hedder lægeigler. Må man ikke tro, at hesteiglerne går på heste og hunde på, og lægeiglerne på læge og så videre. Det hænger ganske simpelt sammen med, at lægeiglen, det er den, der i gamle dage blev brugt af lægerne. Når folk havde en byld, en tandbyld eller lignende, så satte man en igle på, og så sugede den det hele ud. Man ser ham, jeg tror det er Utterslev,
moser, og der står han med en flipover og tegner, og det kan jo ikke være mere enkelt. Dr. Lieberkin var en af Danmarks Radios første store profiler. Han er ikke meget til fælles med Poul Thomsen, og så alligevel. En ting tror jeg, Lieberkin og jeg har fælles, og det er begejstringen, glæden, nysgerrigheden ved det. Og hvis du har den og kan omplante den, få den ind i stuen, så er du kommet et godt stykke vej. Og det er da også Poul Thomsens begejstring og fortælleglæde, der bringer ham i kontakt med statsradiofonien. Her arbejder journalisten Hans Arne Hansen. Han laver programmer fra provinsen, og mødet med ham bliver afgørende for Poul Thomsens karriere. Han kom ud til Albæk for at lave et program, der hed Gården og Husen. Her i Albæk siger man du til hinanden. Albæk er en landsby på nordsiden af Randersfjord. Gårdene ligger tæt sammen, næsten på række. Og så ville han gerne have en tilflytter. Det var der, husene kom ind. Og så siger han dernede, hvem skal jeg bruge? Og så siger det, gå op til ham der, Poul Thomsen. Han snakker ligesom syv vandfald. Og sådan begyndte det. Jeg tror, der... På det her tidspunkt er Poul Thomsen redaktør på bladet Sportsfiskeren. Jeg er temmelig overbevist om, at jeg betragtes som lidt af en lemmedasker, en døgenigt og en dagdriver, som ikke rigtig ved, hvad han skal få tid til at gå med. Og det kommer netop af det, du sagde før med, at jeg har jo min tid fri. Jeg kan jo selv disponere, og det vil sige, at jeg går jo... Jeg bruger dagene til at trage rundt med mine hunde, ikke? Som jeg sagde før, og samle indtryk. Og det kan jo slet ikke være andet, end at den stakkels landmænd, eller de stakkels landmænd, som virkelig knokler, og det gør de så godt, fra før sol står op til langt hen på aftenen, jamen de må da blive irriteret over at se sådan en kanut gå der og daller. Og vi havde... Hans Arne Hansen fra Danmarks Radio har aldrig mødt en så veltalende sportsfisker. Og da Poul Thomsen viser sig også at være en ivrig jæger, er han sikret en plads i Hans Arne Hansens program om rævejagt. Nu er jeg helt sikker på, at der er mange, mange mennesker i Danmark, som synes, at det er noget modbydeligt noget at skyde dyr. Så vi skulle næsten lige høre, hvorfor, Poul Thomsen, hvorfor skyde ræve? Ja, der er jo altså diskussionen om pro et kontra jagt, den synes jeg jo er temmelig ørkesløs. Kaj Munk siger et sted i Jægerbrev til en jagtfjende, der siger han, jagt kan ikke forsvares med grunde, kun med udøvelse. Det er et af de mange lighedspunkter, der er mellem jagt og kærlighed. Poul Thomsen er et fund for Hans Arne Hansen, en skærmvenlig jæger og dyreelsker, der strør om sig med citater af Kaj Munk. Det kan ikke blive meget bedre. Og senere på året, det er 1973, lader Hans Arne Hansen simpelthen den uprøvede Poul Thomsen lave et helt program selv. Det kommer til at handle om lystfiskeri. Ved I hvad, nu synes jeg, nu skal I gøre båden klar. Man kan fange gedder på så mange forskellige måder, men vi vil altså gøre det, at vi vil sætte os i en båd, og så vil vi ro ud på søen. Hov, far, skal du ikke også have redningsvest på? Jo, selvfølgelig, mor. Det er du fuldstændig ret i. Jeg synes snart, der var noget, vi havde glemt. Jeg svømmer som en kampesten, ved du. Ja. Men selvom jeg var god svømmer, så vil jeg alligevel tænde på. Det er meget klogt. Ja. Og man skal på søen, ikke også? Jo. Så. Der kan vi. Så går vi. Det er ikke til at komme til. Jo, det er godt. Oh, jeg har en. Har du fisk? Ja. Peter, så haler du op. Det var godt. Ja, er det fisk? Ja, jo. Helt i orden. Ind med den. Leveren. Den var ikke kroget godt. Den har hugget fejl af krogen. Kan du se det, Peter? Den har hugget forkert på krogen. Ja. Okay. Nu skal vi have den slået ihjel. Kan du se, Morten? Den er stor nok. Det er en fin fisk. Skal du se, nu skal jeg lige slå den ihjel. Det var nemt at få fat i sådan, for det skete. Ja. Sådan fangede jeg også sidste gang. Lige den gang, vi kom ud. Ja. Så, sådan død. Bang. Au! Hvor er vi her i hvert fald? Hvad laver vi til kræk? Ah, det er ikke godt. Det var lige ved at mislykkes for os. Vi er lige ved at glide ud igen.
skynd jer nu lidt, drenge. Peter! Peter, din losmajor! Din store klovn! Det var da godt, du havde redningsvest på, var det? Og gæden fik du med dig. Det er mægtigt. Sæt dig ned. Sæt dig ned, din klovn. Ved du hvad, du skal have, min ven? Du skal have en kop varm te. Nej, jeg vil ikke have te. Det får de skibbrudet. Vil du ikke have te? Ej. Hvad vil du så have? Sodavand. Ting. Puh, jeg har nu. Peter. Nu er Poul Thomsen i gang. Han har vist, at han er en levende formidler af naturstof, og han har vist, at han er god til børn. Så det næste skridt er vel egentlig oplagt. Goddag, og velkommen her til en ny tv-serie, som vi kalder Dig og Dyrene, og som vi vil vise i dag og i de to næste fredage. Vi skriver 1974, og Poul Thomsen er i gang med sin første tv-serie. Han er et naturtalent, men hvis han ikke ligefrem var blevet bedt om det, ville han ikke selv have fundet på at lave fjernsyn for børn. Jeg bruger mig ikke særlig meget om børn, men jeg kan så meget. Det er jo et spørgsmål om at lade som om, ikke? Dag, Bente. Ja. Er du her for at besøge din harkilling i dag? Ja. Skal du se, vi skal lige... Rolig. Vi skal lige have givet lammet lidt. En sutteflaske her. Ja. Jamen, er i tvivl om, hvem der får sutteflaske, hva'? Draghunden Chok der, hun er lige så syg med at få sutteflaske, som lammet er. Men det er nu lammet, der skal have det. Ja. Er det ikke en kluehals? Jo. Så stor en børnehader er jo heller, jeg æder dem jo ikke. Men altså, jeg vil helst arbejde for, så i hvert fald store børn og voksne. Nu er der altså børn, Poul Thomsen skal lave fjernsyn for. Men nok ikke de mest sarte af slagsen. I den udsendelse her, der viser vi temmelig mange dyr, som bliver slået ihjel. Det får I altså at se. Vi er nødt til det, når vi skal snakke om jagt. Selvom jagt er meget andet, så er det jo også det at slå dyr ihjel. Så nu er I advaret. Poul Thomsen er ivrig jæger, og han ved, at mange børn synes, at det er synd at skyde dyr. Ja, det synes jeg. De har gjort nogen noget. Ja, så synes nu det går ondt. Ja, hvis det er sådan, de er syge, så går det jo ikke så meget, men alligevel, så synes jeg, det er synd. Der er en bestemt ting, som jeg meget, meget gerne vil have, at I skal forstå, når vi snakker om dette her med at skyde dyr, altså med at gå på jagt. Dæk. Og det er, at det kan aldrig nogensinde være synd for dem, som er døde. Det kan kun være synd for dem, som endnu lever og som lider ondt. Og det gælder både for mennesker og for dyr. Og det gælder altså også for gråænderne her. Og gråænden her, andrikken, det er selvfølgelig en meget smuk fugl, men nu er den død, den har endt sit liv. Og enten I kan lide at høre det eller ej, så bliver den nu lavet til mad. Jeg tager hjem og plukker den og gør den i stand i aften og i morgen eller i overmorgen. Ja, så bliver den serveret med sovs og med kartofler. Og det kan godt være, hvis I var med ved bordet, at I vil sige, nej tak, jeg skal ikke have noget, når det der fad med andesteg kom til jer. Og det er også helt i orden. Men så må I også sige nej tak til at få hakkebøf, og til at få stegt kylling, og til at få flæskesteg. For I skal jo ikke glemme, at det kommer jo også fra dyr, som vi mennesker har været med til at slå ihjel. Og ærligt talt, hvis I nu tænker jer godt om, hvem synes I så egentlig, det er mest synd for? Synes I, det er fasanen og haren, som springer op og flyver op og bliver skudt med det samme? Eller er det grisen, som vi har fedet op og som bliver kørt til slagteriet sammen med alle de andre grise, og som pænt må vente til det bliver dens tur? Ja, så skal vi til på jagt endnu en gang. Vi skal på jagt i den her mægtige brevbunke, som lige er kommet som sendt fra himlen, bogstaveligt talt. Vi skal se, om vi kan finde en vinder, der har svaret rigtigt på spørgsmålet om, hvor stærkt haren kan løbe. Som regel er det nu børnene, der stiller spørgsmål, og Poul Thomsen, der svarer. På alt mellem himmel og jord, bare det har noget med dyr at gøre.
Anne Poulsen, som bor i Solvænge i Herning, spørger, om det er rigtigt, at der er noget, der hedder en dyrekirkegård. Ja, det er det rigtigt nok. Der findes i hvert fald en. Det er muligt, der også findes en på Fyn. Men jeg ved med sikkerhed, at der findes en i nærheden af København, nemlig på Amager. Og den kan du tage ud og besøge, hvis du skulle komme til København. Så du skal lige få adressen her. Den er Glamsbjergvej nummer 5 i Kastrup. Og derude ligger altså en kirkegård, der mest ligner en rigtig menneskekirkegård. Med små gravsteder og blomster og gravsten og sådan noget. Og her har mennesker altså begravet deres kæledyr. Mest hunde og katte, men vel også noget marsvin og kanariefugle og sådan noget. Og jeg ved godt, at der er mange, der gør grin med det der med at en dyrekirkegård. Det synes jeg bestemt ikke, der er nogen grund til. For vi vil jo alle sammen, vi har jo holdt meget af vores dyr, og vi vil gerne give dem en pæn begravelse. Og det kan vi sagtens gøre, hvis vi har en have, hvor vi kan begrave dem. Men hvad med alle de mennesker i lejlighederne inde i byerne? Hvad skal de gøre? Skal de bare smide katten eller hunden i skraldespanden og køre den ud på lossepladsen? Nej, vel? Det er ikke sådan særlig hyggeligt. Og så er det godt, at der findes sådan et sted, hvor de kan køre ud og besøge pusser og pjevs og trofast og hvad det nu hedder, og mindes, hvor søde de var, dengang de levede. Så jeg synes altså ikke, det er pjat. Tværtimod, jeg synes, det er pænt med sådan en dyrekirkegård. Poul Thomsens stil er meget personlig. Han siger, hvad han mener, og vi kan lide ham for det. Han er børnenes tv-hyggeonkel, og de voksne kigger også med. Og så, ja, uha, tiden er løbet fra os. Vi skal til at slutte. Vi siger tak for i dag, og på gensyn til den næste dig og dyr. Dyr er jo både er det godt stof, det er noget, der kan knytte store og små sammen ude i hjemmene. Det er den ene ting, og så er det lidt ufarligt. For det meste. Men selv en hyggeonkel kan en gang imellem skrue bissen på. Og første gang Poul Thomsen gør det, er i et program om pelsdyravl. Den lille sorte fyr, som vimser så gesvindt rundt hernede, det er en mink. Den ser jo forfærdelig sød og hyggelig ud, men jeg kan love for, at det er den ikke. Den er det modsatte, den er nærmest fanden selv. Et blodtørstigt rovdyr, som hvis den for eksempel slap ud i en hønsegård, ja, så kunne den ordne det på et lille øjeblik, alle hønsene. Det får den jo ingen lejlighed til, for den er jo velforvaret blandt træmmer, og det er den forresten meget vant til. For den er født i fangenskab, den kommer til at leve sit liv i fangenskab, og den kommer til at dø i fangenskab. Og den kommer med 99,9% sikkerhed til at ende som en del af et eller andet, der kommer til at beklæde en luksuskvinde et eller andet sted. En luksuskvinde som for eksempel Hanne her. Ja, ja. Det er nu altså ikke minkpels, der står på mine spareskillinger. Pelsen og hatten her har jeg lånt. Og det bliver nok både første og sidste gang, jeg prøver det store dyreskud. Poul Thomsen retter i sit børneprogram en kritik mod pelsdyrindustrien. Men han gør det uden at spolere hyggen. Faktisk stiller han bare de spørgsmål, børnene selv kunne finde på at stille. Jeg kunne godt lide at spørge dig. Synes du egentlig ikke selv, at det kan være lidt underligt, at man sådan har nogle dyr, som man passer godt på, fodrer og vander og parer og opdrætter, bare for at de på et eller andet tidspunkt skal dø for at blive lavet om til frakker? Jo, og det er en kedelig tid, når vi når den tid. Det er det værste tid for mig på hele året, fordi man har gået på sig med dem, fra de var meget små, og så pludselig en dag, så er tiden gået. Nu skal de aflives, og jeg aflever en 300 om dagen, og så kører jeg dem hen på pisseri, hvor de bliver overordnet der. Det er populært at gå med pels. Poul Thomsen fordømmer ikke nogen direkte, men han viser bagsiden af medaljen og lader det være op til seeren selv at tage stilling. Jeg er der for dyrene, ikke? Og så kan man være enig eller uenig med mig, som man vil. Men det er meget ofte erhvervet, der føler sig trådt over tæerne eller over pengepungen. Pelsavlerne er de første, der får at føle, at Poul Thomsen er andet end en hyggeonkel. Senere i karrieren skaffer han sig flere fjender.
Men først tager han endnu et skridt i retning af at blive dus med familien Danmark. Og denne gang har han sin hund med. Dæk. Dog. Føj. Det kalder jeg en køn gang røg at starte med. Jeg har godt nok hørt om cigaretter, der kan ryge sig selv, men jeg vidste ikke, at piber også kan. Men det kan også være, at der er nogen, der har været inde og ryge på den. Det er nu ikke mig i hvert fald, for jeg er holdt op med at ryge for næsten 2 år siden, heldigvis. Men derfor så kan jeg jo godt fortælle dig noget om tobak i gamle dage. For der er nu da ærligt talt noget vældig hyggeligt over de lange piber, hva'? Jul i Gammelby var, efter min mening, genialt greb i lykkeposen. Goddag. Hvad skulle det være? Skulle det være en gang snus, måske? Man havde 2 afdelinger. Man havde en faktaafdeling, hvor vi gik ind i den gamle by, i de gamle værksteder, og prøvede forskellige ting. Men én ting krævede virkelig håndlag, og det var, når man skulle rulle cigarer. Må jeg prøve at være med så også? Her har du et omblad, mm-hmm. Og der kan du snuppe noget tobak. Ja, og nu er det gælder, hva'? Nu gælder det sådan. Det er rigtigt, ja. Årene på langs, mm. Og så ruller vi ind. Ja. Og når så, det var overstået. Tusind, jeg tror, vi skal tage at bytte her til sidst. Skal vi bytte? Ja tak, så jeg tror, det kan jeg bedst være tjent med. Så startede nissespillet, fiktionen, med borgmesteren i Gammelby. Der bliver ingen julefest i år. Hørte du, hvad jeg hørte? Ja. Hørte du, hvad jeg hørte? Ja! Han trænger vist til at blive drillet lidt. Ja, så han kan komme på bedre tanker. Ja, 2, 3. Og nisser tror jo ingen på, og derfor kan vi tænge os. Og lave, hvad man ikke må, for folk kan ikke se os. Vi vender alting op og ned, hvis folk de går og frisser. Vi driller dem, vi driller dem, vi driller dem, der tror de vil, der ikke findes nisser. Gammelby bliver en kæmpe succes i 1979, og Poul Thomsen får et tilbud fra Danmarks Radios ledelse. Hvad med, at du lavede et program, ikke bare for børnene, men for farmor og børn, for hele familien? Poul Thomsen takker ja, og den 26. januar 1980 er der premiere på et program, der kommer til at tage danskerne med storm. God aften og velkommen til en ny serie om mennesker og dyr. Mest om de sidstnævnte og udelukkende om, hvad vi kunne kalde for danske dyr. Og med danske dyr, der mener jeg dyr i dansk landbrug, kæledyr og hobbydyr i danske hjem, og så selvfølgelig også vilde dyr i dansk natur. Dus med dyrene er i gang, og kendingsmelodien bliver lige så populær som selve programmet. Helt rigtigt Vivaldis D-durs koncert for guitar og stryger. Den blev i 3 år den mest solgte klassiske plade i Danmark. Hvert program begynder tilsyneladende hjemme i Poul Thomsens stue. Fluer med et smæk. God aften. Da vi havde sendt program nummer 2, der fik jeg et brev fra brandmyndighederne, der fortalte, at jeg boede ulovligt. Min borgerjord, der stod for tæt ved brændeovnen. Det var jo lidt morsomt, når man nu ved, at brændeovnen er papmaché, og borgerjorden, den er lavet af det samme. Ja, for dus med dyrene bliver ikke sendt fra Poul Thomsens stue, og udsigten er også ren fup. Så stod der en busk uden for vinduet og svejede. Den stod i en balje derude, og så lå der under vinduet, der lå der en
assistent på knæ, og så når vi startede, så ville vi gerne have 6 sekundmeter i dag. Så lå han der og svejede, men så stod den der udenfor. Den rare kendingsmelodi, studiet, der ligner en dagligstue, og ikke mindst Poul Thomsens medvært, den trofaste hund Balder, er alt sammen med til at skabe en helt speciel stemning. Vi vil anslå de der hyggelige strenge. Altså, der skulle være ro over det program. Og indholdet skal være til at forholde sig til. Det skal ikke handle om farlige tiger eller fascinerende flyvefisk. Danskerne skal blive dus med de dyr, der omgiver dem. Det var en filosofi, vi havde, at de danske dyr, pindsvinet, jeg regner om, tag det, du vil, kan være lige så spændende at se på og høre om, som løven og tigeren og alt det der i nære å, vi får med de store dyrefilm fra BBC, hvor det kommer fra. Vores dyr er da lige så spændende. De er måske ikke så farlige og så store og så farvestrålende, men det er vores. Vi kan gå ud i naturen og finde dem. Og det viste sig jo også at være den rigtige knap at trykke på, fordi de her spørgsmål, vi fik, og vi fik mange, det kan jeg godt love, de handlede jo om danske dyr. Det lå i sagens natur. Og jeg var selv temmelig glad for dus med dyrene, fordi tænk, og familien går ud i skoven, og så finder de et eller andet, og så undrer de sig. Og al viden, den kommer af forundring, ikke? At man spørger. Så spurgte de dus med dyrene, og så fik de et ordentligt svar. De fleste af os vil nok have bemærket, at et æg ikke er lige rundt i begge ender. Og det har fået en hel familie af æggespisere, Bent, Ulla, Nina og Bill på Klematisvej i Køge, til at spekulere og til at spørge. Hvilken ende kommer først ud af den æglæggende høne? Den butte eller den spidse ende? Det kan synes et lille problem, men hvis du vil løse det, så slipper vi for de faste ugentlige diskussioner over de blødkogte æg søndag morgen. Ja, nu er der jo lavet undersøgelser over de mest besynderlige ting, og sandelig om der ikke også er lavet en undersøgelse, der giver jeres svar på jeres spørgsmål. Forsøgsleder Vagn Petersen fra Fjerkræforsøgene i København fortæller, at forsøgene fandt sted på en lige så enkel som genial måde. I det man nemlig fandt ud af cirka, hvornår hønsene skulle til at lægge æg, og så stak man ganske forsigtigt en blyant op i enden på hønen, og så slog man ellers et kryds deroppe på ægget og gik videre til næste høne. Og så var det jo bare, når alle æggene var lagt og samlet dem ind og se efter, i hvilken ende af æggene krydses sat. Og resultatet blev, at vi i dag kan fastslå, at ca. 90% af alle hønseæg, de kommer ud med den butte ende først. Underligt nok jo ellers, for man skulle jo også mene, at det gik glattest med den spidse ende, men naturen har altså villet det anderledes. I løbet af sådan 30 minutter, vi kunne måske nå at besvare, for det skal jo gøres ordentligt, de skal jo ikke have en sludder for en sladder, så kunne vi højst nå at besvare 6-7 stykker. Og hver gang vi kunne besvare 6-7 stykker, så måtte vi skrotte måske 200. Og det var svært for mig, ikke? Selvom Poul Thomsen er vant til at modtage mange breve, er det, der sker i løbet af sommeren 1984, fuldstændig overvældende. Vi udskrev en konkurrence om, hvilken fugl, der skulle være Danmarks nationalfugl. Og den fik en opbakning. Den mødte en interesse, en bevågenhed, en iver efter at være med fra seere i alle aldre og fra hele landet, som vi aldrig havde turde drømme om. Og som ærligt talt var lige ved at tage pippet fra os. I hvert fald fra vores flinke kolleger i postforsendelsen, som er blevet helt skæve i betrækket af slæbe på postsækken. Og nu skal de klæde en gang til, som man kan se. Jeg tror, at de folk efterhånden må have fugle, i hvert fald nationalfugle. Vi fik over 233.000 breve og postkort. Der må have været ført utallige diskussioner i familierne rundt om i hjemmene. Sagen har været gjort til genstand for emneuger i skolerne. Der har været afstemninger i børnehaver, på plejehjem, på højskoler og på arbejdspladser osv. Ved Lena Jensens fødselsdag i maj i Nakskov, der lå der ved hver kuvert bordkort og stemmeseddel i et, og det gav 25 bidrag til vores afstemning. Og en fiskeforretning i Sydhavnen i København arrangerede på en plakat afstemning iblandt kunderne.
en slags afstemning i afstemningen. Man trykte stemmesedler færdigtrykte, så at kunderne kunne sætte kryds. Og det gav 1000 stemmer her til os. Vejlby Skole ved Aarhus sendte os, hvad der vist nok er verdens største brev. Og det synes jeg lige, vi skal kaste et blik på. Det viser sig, at en stor del af Dus med dyrene seere er ivrige hobbykunstnere. En af dem har endda skrevet en sang. Hjemme hos os har vi haft vores kvæl. Stemningen blev nærmest åndfuld. Ja, man kunne kalde den helt national. Af fugle vi sad med en håndfuld. For PTV gav TV besked. Nu skal vi have os en husfugl. Nej, ikke privat, en fælles krabat, der skal være Danmarks dusfugl. Mere end halvdelen af stemmerne tilfalder knopsvanen. Resultatet bliver officielt anerkendt, og siden har Danmarks nationalfugl, takket være Poul Thomsen, altså været knopsvanen. Lidt mere uofficielt kan Poul Thomsens tro følgesvend Balder i de år nyde titlen som Danmarks nationalhund. Lige siden birollen i Jul i Gammelby har Balder været en af danskernes tv-favoritter og en vigtig del af Dus med dyrene. Men pludselig er det slut. Godaften. Jeg vil gerne indledningsvis bede om forståelse for, at det kan være en lille smule svært for mig i aften at få begyndt, for det er første gang, jeg skal være her uden Balder. Som de fleste af jer måske ved, så døde Balder den 19. i sidste måned, og årsagen var en såkaldt mavedrejning, som vist nærmest svarer hos mennesker til tarmsløb. Og det synes jeg, at I har krav på at vide, fordi han blev jo på en måde også jeres hund i de seks dejlige år, som han og jeg fik lov til at følges ad hjemme og her på tv. Der vil formentlig have været nogen, der har sagt, at jeg har skabt mig og sådan noget. Fordi hvis jeg kender mig selv, og også som jeg husker det, så bliver jeg bevæget. Og selvfølgelig bliver jeg bevæget. Jeg elskede den hund. Og det var der også andre, der gjorde. Jeg fik over 200 kondolencebreve fra seere i forbindelse med Balders død. Og så er der mange, der kan sige, ah, hold du op, og det er da bare en hund. Ja, ja, bare en hund. Jeg kan godt lide en nation af mennesker, som kan føle sorg over en elsket hunds død. Det mener jeg er et adelsmærke. Som en sidste lille hilsen til Balder, der vil jeg gerne have lov at læse nogle linjer fra Kai Munk, en lille historie, der hedder Farvel til en ven, hvor også Kai Munk, ligesom jeg og ligesom mange af jer, har mistet en elsket og trofast hund. Der står i de linjer. Bare en hund er der mennesker, der siger. Men er det bare, at et andet liv har sluttet sig til mit? At en hale klapper i gulvet af glæde ved at høre min stemme? At en snude fortroligt stikker sig ind i min hånd? At to øjne røber mig verdener af tillid og hengivenhed. Hvad er venskab andet, end at to har nogle interesser fælles og minder sammen? Forstår hinanden, er lykkelige i hinandens selskab. Jeg skammer mig ikke over de tårer, der bryder på, når jeg siger farvel til min hund. Ja, det var det. Vi må jo se at komme igennem det selvfølgelig, selvom jeg er sikker på, at også I, mange af jer, vil savne Balder, så skal vi jo videre, og vi skal også videre i programmet her. En af de seere, der kommer til at savne Balder, er musikeren Teddy Edelmann. Den grammofonplade, som Teddy Edelmann laver, den lavede han i forbindelse med Balders død. Og den første af pladerne, den havde en tegning af Balder på forsiden, og han sendte mig den første plade. Og så det, jeg tænker på Balder, når den bliver spillet. Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener, hvad er det du? Når vor herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord. Sure.
så bliver jeg glad. Seerne kommer tæt på Poul Thomsen. Stemningen i Dus med dyrene er nærmest familiær. Far, mor og børn sidder derhjemme, mens hyggeonklen underholder på skærmen. God aften. Dette her, det er salig, ren, uforfalsket nostalgi for mit vedkommende. Det bringer mig lige lugt tilbage til barndommen, denne her glatte og glidende og slet ikke ubehagelige fornemmelse af en snoren slange omkring halsen. Tilbage til barndommen sagde jeg, ja, det bliver et ordentligt hop på, hvor meget kan det blive til, 35 år, ja. Så længe er det siden, at jeg var 9 år og scorede billige point ved at optræde som slangetæmmer i Carl Olofs fars kælder på Tillemandsvej i Hammel. Nu siger jeg billige point. Det var egentlig slet ikke så billigt, i hvert fald ikke for tilskuerne, for drengene og pigerne i kvarteret, de måtte betale den svimlende sum af 5 øre pro persona for at komme ind og se forestillingen. Og slangerne, det var snoge, ligesom denne her. Det nære forhold mellem Poul Thomsen og seerne styrkes af, at nogle af dem faktisk er med til at bestemme, hvad der skal ske i programmerne. At skrive følgende i dit brev. Du er dagens held, Poul Thomsen, skriver du. Hvis du i en udsendelse lader dig stikke af en veps og demonstrerer sukkerkuren. Det danske folk ville herved få et helt suverænt middel imod en meget frygtet plage. Nu synes jeg jo nok sådan umiddelbart, at du selv burde lægge arm til, men på den anden side, jeg er parat til at spille helt, for jeg har ikke noget mod at være helt. Og nu kommer du så ind i billedet, fordi vi har jo opfundet sådan en djævelsk tingest her, som består af en stor injektionssprøjte, som vi har skåret spidsen af. Og så har vi spærret en veps inde der, det bryder den sig sikkert ikke om. Og så har vi sat et stykke gase herover, og så er jo altså teorien den, at når vi så presser stemplet i bund imod armen, så vil den formodentlig stikke. Ja. Det ved enhver, der bliver stukket af en veps, det går sgu ondt. Og så det, at man ved, at nu kommer det, ikke? Fordi vi har lagt hen til med sådan en sprøjte med gas over, hvor vi har spærret en veps ind. Og så ved man, nu kommer det. Det er ligesom at skulle henrettes næsten. Vær venlig at få det overstået i en vis fart. For jeg bryder mig ikke meget om situationen. Ja, hvis den også skal have plads til at stikke, så... Det skal den. Vil jeg ikke trykke stemplet længere ned. Ret meget i hvert fald. Den har ikke stået af for hunden. Jo, nu stak den mig i hvert fald. Godt. Må jeg få? Så prøver vi, Poul. Kom med sukker og konjak. Vidundermiddels. Ja. Jeg kom lige frem til svede af det. Man er alligevel en tøsedreng, når det kommer til stykke. Det er jo god cirkus, ikke? Og hvad gør man ikke for seerne? 5 mennesker blev sønderrevet af et af de glubske piratfisk i Amazonfloden, da en kano, der transporterede 20 passagerer, kæntrede i Madre de Dios-bifloden, oplyser politiet. Poul Thomsen går gennem ild og vand og et bassin fyldt med piratfisk for sine seere, og de elsker ham for det. Han stod 100% inde for det, han foretog sig. Og så sker der jo det, at fra at man trækker på smilebånd første gang og siger, det kan da ikke være alvor, at tv sender sådan noget. Så når folk holder på, så til sidst så får man jo respekt og siger, selvfølgelig, det er jo sådan, det skal gøres. Det er jo fantastisk. TV-anmelderne er til gengæld ikke begejstrede. Og der var adskillige, der skrev, Poul Thomsen, så er det jo altid så hyggeligt og sådan noget. Altså, nu har jeg jo ikke noget mod, jeg kan ikke se, at det skulle være noget nedsættende, en fejl, at man er hyggelig. Det gør vel egentlig ikke noget. Men samtidig så har jeg altså også haft en trang til at vise, at jeg kunne også godt ridse noget i lakken. Der var en anden Poul Thomsen et sted. Det var ikke bare nogen hyggeonkel hele tiden. God aften og velkommen til en lidt speciel udgave af Dus med dyrene. Jeg vil gerne indlede den med at fortælle, at der verden over hvert år anvendes mindst 75 millioner dyr til forsøg. Der er blevet skåret i den her, og her, og her. Jeg ved ikke stort mere om den abe, end at den har været brugt til forsøg.
Jeg ved for eksempel ikke, hvad forsøgene gik ud på, og jeg ved heller ikke, om det gjorde ondt på aben, før den døde. Der er mange, der har sagt til os, inden vi lavede programmet her, at det var egentlig bedst, om vi lod det emne ligge. Det tror vi ikke på. Vi tror på, at selvom det ikke er så hyggeligt og så sjovt, som det plejer at være, så er det alligevel vigtigt, at vi beskæftiger os med det. Når vi nogle gange bruger forsøgsdyr, så er vi nogle gange også nødt til at se problemet i øjnene. Den har temperament, som gør det der, det er en beagle. Jeg spurgte dem, der lavede de der forsøg, hvorfor er alle hunde stort set, hvorfor det er beagler? Så svarede en af de der professorer, eller hvad han var, fordi de er altid så søde. Og så siger jeg, det er nydeligt. Det er takken for at være rolig og venlig og sød, så bliver man brugt til forsøgsdyr, hva'? Det synes jeg var tankevækkende. Poul Thomsen besøger ikke kun laboratorier. Han lader også modstandere af dyreforsøg komme til orde. Der stjæles mange hunde ved supermarkederne og ja, endnu i private haver på private gårdspladser har vi haft opringninger om, at hunden gøede pludselig voldsomt, og så, ja, så gik de ud og så, og så var der en varevogn, hvor bagsmækken blev lukket til, og hurtigt og stadig en fart. Og der er altså mit tanke om, at de ender som forsøgsdyr? Ja, det ved vi i hvert fald en hel del af dem gør. Hvis vi nu tænker os den tanke, at du for eksempel, Edith Søndergaard, eller måske bedre din lille datter på 10 år eller sådan noget lignende, lå dødssyg, og du fik at vide, at hun kunne blive rask, hvis man offrede, lad os sige, 200 laboratorierotter på den sag. Det er en problemstilling, som man under tiden fremdrager, men som er helt teoretisk, for der er så mange aspekter i hele det problem med forsøgsdyr. Altså enkelt kan man ikke sige det. Jamen er det alligevel ikke lige præcis det drejer sig om? Kun indirekte, fordi ja, jeg kan kun sige, at det kan ikke siges så simpelt. Men hvis du nu prøver at lege med på mit tankeeksperiment, eller du for eksempel, Åge Søndergaard, hvis du leger med på det, hvad vil du så ende med at svare? Jamen, jeg har jo netop sagt tidligere, at man kan ikke slutte fra dyreforsøg til resultatet hos mennesker. Det er et kontroversielt emne, DR's hyggeonkel har taget op. Men de har på fornemmelsen, jeg kan jo ikke vide det, jeg har på fornemmelsen, at de viste måske hovedsageligt de fredelige, pæne forsøg. Jeg kan ikke vide, hvad der foregik i de dybe kældre, som vi ikke fik lov at se. Reaktionerne kommer prompte, både fra dyreforsøgstilhængere, men, og det er måske mere overraskende, også fra modstandere, der mener, at Poul Thomsen skjulte de værste forsøg. Forklaringen er altså, jeg viste, hvad jeg kunne komme til at vise. Og det var mine vilkår. Og målet om at gøre danskerne opmærksomme på dyreforsøg er nået. Næste offer er landbruget. Når de er på toppen, så lægger de jo 90%, kalder man det. Og det vil sige, at vi har, når vi er helt på toppen, ca. 35.000 æg om dagen. Men så falder æglægningskurven ellers ned til omkring 70. Men det er flot præsteret en høne, ikke sandt? Jamen det er flot præsteret. Den gør sit yderste. Ja. Det skal den også, når vi skal præstere afdrag og renter. Ja, det er producenten tænker på afdrag og renter. Men hvad tænker hans burhøns mund på? Det var før det blev moderne og angreb landbruget for deres industrialiserede dyreliv. Siden er der lavet bunker af programmer. Men jeg var en af de første, der tog fat i burhøns, burgrise, alle de ting. Det var altså at stikke hovedet i vepsreden til en vis grad. Maden kommer på klokkeslæt. Der er nok af den. Og bagefter sørger en anden fuldautomatik for affaldsprodukterne. Jeg kommer jo fra et landbrugsområde, og jeg har mange, eller jeg skal næsten sige havde, mange gode venner blandt bønderne. Og den der kærlighed, den kan meget hurtigt blive til had, fordi når man truer mennesker på deres erhverv, altså på deres pengepung, så er man altså ude på ballade, og det var det, jeg gjorde. De små grise bliver taget fra moren som spæde, og bliver stoppet sammen med fremmede kuld ind i buer, hvor der hverken er plads til at sove ordentligt, eller til at imødekomme deres medfødte trang til renlighed, hvor de hverken kan komme til at patte eller til at lege. Landmanden hævder jo, at det for ham er et spørgsmål om at overleve. Ikke andet. Det har aldrig været andet for ham.
Og derfor har han aldrig nogensinde haft et virkelig smukt forhold til dyr. Man har haft et intimere forhold til dem i gamle dage, end han har i dag. Jo, men hvis det betyder hans ruin... Jamen, hvad gør det mig, lad ham der går af helvede til den landmand? Jeg er sgu da revne ligeglad. Hvad kommer der mig ved, hvis han skal have lov for at leve og ødelægge eksistensen for nogle pragtfulde levende væsener, heste, køer og svin og høns? Hvad kommer det mig ved, om han lever? Jeg er rystende ligeglad. Nogle gange foregår denne mishandling helt konkret med en elektrisk stav. Tre dyrlæger kalder den i en artikel i Dansk Veterinærtidsskrift for noget ganske andet, nemlig for et satanisk instrument. Drivstaven bliver brugt til at få grisene til at makke ret, og Poul Thomsen vil gerne give seerne et indtryk af, hvor ondt det gør at blive prikket med den. Men det her er værre end vepsestik og piratfisk, så denne gang får han en gæst til at være forsøgskanin. Nu er du jo, i modsætning til mig, elektriker, og du har haft fingrene i stikkontakten før i dag, så man kunne godt finde på at spørge, får man, kan man få lov? Åh, for satan! Ja, vi kan sagtens grine af det, men der ligger jo alvor bag. Og vi lavede optagelser, der viste, at hvis man støder grisene bag, så vil de jo reagere, ligesom han gør der, elektrikeren. Og så vil de især komme væk. Men det, hvis der er for mange i den der drivgang, så har de ingen mulighed. Og de er fuldstændig de arme dyr, de kæmper for at komme hen over ryggen på de andre og komme væk fra den der, det er noget afskyeligt noget. Endnu en gang viser Poul Thomsen, at han er dyrenes ven. Til gengæld gør han sig uvenner med industrilandbruget. Der bliver jeg sandelig ikke populær. Men Poul Thomsen er med til at sætte gang i en debat om dyrevelfærd. Og i dag står der i loven, at brug af elektrisk drivstav i videst muligt omfang bør begrænses. Poul Thomsen kom til fjernsynet ved et tilfælde, men det er ikke tilfældigt, at han blev der. Han formåede at skabe hyggelig stemning, samtidig med, at han kompromisløst kæmpede dyrenes sag. Efter næsten 6 år lukker Dus med dyrene endegyldigt ned. Poul Thomsens hyggelige stue afmonteres, og et kapitel i dansk tv-historie er slut. Om lidt kan du få den tragiske historie om en af de store sangerinder og skuespillerinder i 20'ernes Danmark. Men først skal Poul Thomsen lige have det sidste ord. Og så var der i øvrigt masser, der er ved, om det var hjemme ved mig selv, eller det måske var i et studie. Her var ingen, der var i tvivl. Vi bar det hele ud, sådan at da vi havde rullet de gamle fyreplanker sammen, det var selvfølgelig bare en linoleum, hvor kakkeloven nu er fjernet det hele, så var der kun det store, susende tomme rum.